Se nu, den optager nu, du skal ikke noget. Nej, det gør vi heller ikke. Bare læg dem ned. Slap ham, Morten! Lad mig sige noget på position. Gør det ondt? Nej. I'm fucking havmikkel. I'm fucking him. Slap ham! Slap ham! Slap ham nu for helvede, mand! Slap Morten! Slap Morten! Slap Morten! Slap Morten! For helvede, slap ham nu, mand! Morten, hvor tæver jeg hen, mand! Gå nu! Jeg smider dig bare af. Hvem var emoen, der kom hoppende?